Hej og velkommen til rundvisningen for ingeniøruddannelserne i kemi, bioteknologi og kemi- og fødevareteknologi. Jeg hedder Sara, og jeg læser kemiteknologi. Jeg hedder Mathias, og jeg læser bioteknologi, og vi vil gerne vise jer rundt her, hvor vi studerer. Her ser vi en af vores typiske klasselokaler, hvor et hold PT har undervisning. Her på ingeniøruddannelserne, der har vi et fast hold, vi følger igennem hele uddannelsen, og som vi har al undervisningen sammen med. Ja, og på ingeniøruddannelserne, så vil der også være gruppearbejde og projektarbejde. Det her, det er så et af vores proceslaboratorier. Og herinde, der brygger vi blandt andet øl, eller har vores frysetørring. Det her, det er et af vores typisk undervisningslaboratorier. Og her kunne man for eksempel producere biogas via fermentering. Eller man kunne fremstille nogle forskellige materialer kemisk. Det kunne for eksempel være plexiglas. Ja, det er så et af de steder, vi kunne sidde og lave gruppearbejde. Og på ingeniøruddannelserne, der bruger man rigtig meget tid med sin gruppe, både i løbet af semesteret og også i læseferieperioden. Når man så har haft undervisning, er det også et af de steder, hvor vi sidder og hygger os med brætspil eller andet. Det her, det er hvor vores lærere og undervisere, de sidder. Det er lige ved siden af mange af vores andre klasselokaler. Ja, og hvis man har nogle spørgsmål, jamen, så er vores undervisere her for at hjælpe os, og man kan altid kontakte dem. Så er vi færdige med rundvisningen. Vi håber, I har fået et indblik i, hvordan det er at være ingeniørstuderende. Og så håber vi at se jer på et tidspunkt her.